Få armene ned. Ja. Bare luk ham ned der. Luk ham ned. Ind med albuerne. Ikke giv ham ned. Ind med albuerne. Luk ham ned der. Ej, hvad? Kig op, kig op, kig op. Du skal ned til dig nu. Luk din albuer. Kontrollere i hånden. Imponere til loven. Ikke giv ham noget. Placere over til venstre. Hop over til venstre. Okay. Ikke tage fat rundt om hovedet. Ned med armene. Ned med armene, Thomas. Ned med armene, Thomas. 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 Giv ham den der. Der er ikke noget. Der er ikke noget. Det er fint, Thomas. Kig op! Kig op! Og vinderen bliver på Triangle Joe fra Fightgym.dk, Klaus Bak!